Og Eddie Michel, vi har set før, når store rockstjerner de dør, at de nærmest får en revival. Jeg mener også, vi så det, da Freddie Mercury døde fra, hvad var det, tilbage i... Ja, i begyndelsen af 90'erne, ja. Ja, så kommer der ligesom en revival med ham op og vende. Vil det samme ske med Michael Jackson? Det sker jo allerede på iTunes. Når du kigger på listerne over de mest downloadede, så er det kun stort set, jeg så et andet nummer, som jeg ikke engang husker med, hvem det var. Det er også fuldstændig underordnet. Men det er kun Michael Jackson, man downloader. Og jeg vil sige, det mest fremragende eksempel, det er jo Elvis' gode gamle The King of Rock and Roll, en anden konge. Der sker jo altid noget stort, når konger de dør, og det gjorde der også med ham. Og det er jo det store spørgsmål nu. Der er jo sådan en, altså det er jo perverst at komme ind på, men der er jo nogen, som kommer til at profitere af det her. Nu kan vi se, at hans fremragende og kærlige far jo allerede er i gang med at prøve på at gøre, hvad han kan for at høste. Men her tænker man jo, hvis man skal tale om de personlige termer, så skal vi jo tænke på børnene, som man altid skal. Og der tror jeg, at der vil komme noget godt ud af det for børnene, fordi det er også rigtigt, hvad Allan Silberbrand siger. Altså, der går de her rygter om, at han stort set ingen penge havde. Og selv Joe Jacksons, altså faren og morens hus, var der for nylig noget at snakke om, at det var ved at ryge på tvangsauktion og sådan nogle ting. Så den situation, som kan vise sig nu, det er, som nogle af hans rådgiver også har sagt, over de næste 12-18 måneder. Nu er der et mere salg. Altså, jeg tror også, det var jer i går eller på TV2-nyhederne, som fortalte, at alle CD'er bliver revet væk over det hele. Nu vil man ligesom, man vil ligesom genopleve ham, hvis det er lang tid siden, man har haft pladen, eller mistet den gamle vinylplade, eller hvad ved jeg, aldrig fået købt den på CD, så skal man have den igen. Og der er jo en enorm indtægt, som ligger og venter her. Og så er der jo alle indtægterne fra salg af forskellige ting, både musikkatalogerne, hvad gør man med det, hvad vil det indbringe, salget af Neverland Ranch, som måske kan blive et museum, who knows. Der er alle de her memorabilia, der er alt fra en meterhøj statue af E.T. til de berømte handsker, til you name it. Altså, der er jo derude et marked, ligesom der er med Elvis, som jo stadigvæk bliver ved med at profitere på Elvis. Altså, der er jo en fanskare, som er glubende efter, altså de vil have mere Michael Jackson lige nu, og det er det, jeg mener med de næste 12-18 måneder, men det er jo også i årene frem, og der er det væsentligt og vigtigt for Jackson-familien, er, hvordan de administrerer den her arv. Og så er der jo det at sige til det, at nu er han der jo ikke mere til at bruge så mange penge, som han jo virkelig gjorde. Altså virkelig gjorde. Og det betyder jo, at der er en mulighed for, at der så i hvert fald den del af det er jo ligesom for evigt lukket ned. Nu står man over for at skulle afvikle, og så står man over for, hvis man forvalter det godt, at kunne akkumulere nogle penge, så man kan sikre de her børns fremtid, og som de jo også fortjener, som hans familie, eller i hvert fald de fortjener, eller dem, som virkelig har følt noget for ham. Og der tror jeg måske først og fremmest Janet Jackson, som han har været tilknyttet til, og til dels også Latoya Jackson, og nogle af brødrene også. Hvis det overhovedet er hans egen børn. Det er jo et rygte, der har været fremme i dag, at det slet ikke skulle være hans børn. Men når det er lige det ligger, nu snakker vi om musikken og hvorvidt den vil leve videre, for der er jo også et rygte, det er ikke sådan ligegyldigt hvilken tanke man får, så er det et rygte, der har været fremme. Der er også et rygte, der siger, at der skulle være hundredvis af sange indspillet, som ikke har været offentliggjort endnu. Tror du på den? Altså, du ved, hvordan det er med flyvende rygter. De har aldrig problemer med at finde en landingsplads. Men lad os prøve at gå ud på landingspladsen og se, hvad der er. Og jeg vil sige, hvis det er rigtigt med de her 100 sange, så sidder du over for en meget, meget glad Michael Jackson-fan. Og der går også rygter om, at han har lavet de her 100 sange, eller han har de her 100 sange, netop for også at sikre sine børn og sine efterkommere. Fordi det er jo klart, hvis det er rigtigt, altså forestil dig det, hvis der kunne nærmest komme en ny Michael Jackson-plade hvert år. Jeg har taget en liste med her, hvor som skulle være nogenlunde sikker, bare der er nogle kasserede numre fra Thriller-pladen. Der skulle være et nummer, der hed Hot Street, Nightline, Trouble, Carousel var et nummer, der blev udsendt på de her jubilæumsudgaver, som kom. Der er et nummer, der hedder Love Never Felt So Good, Got the Hots og Why Do You Know. Det er bare nogle af de numre, som bare fra Thriller-pladen. Og for mig som Thriller-entusiast og som off-the-wall-entusiast og hele den periode omkring den lyd, altså Quincy Jones-lyden, hvis det er rigtigt, altså at skulle få sådan et flashback til at høre den lyd igen med nye numre, altså så kan jeg sgu næsten ikke være i mig selv. Altså, det vil være fantastisk. Og jeg tror på det. Det har vist sig med mange musikere. Elvis igen er et godt eksempel. Vi har jo en dansk Elvis-ekspert,
siden over i Graceland, som arbejder sammen med Presley-familien, som ved alt om Elvis. Og han bliver altså ved med at få lov til af Presley-familien at komme i kælderen hjemme på Graceland. Og nu kan vi se, der sker noget over i Los Angeles, hvor vi har direkte billeder fra. Vi har også stadig Alan Silberbrand med. Jeg ved ikke, Alan, om du ved, hvad det er, der sker ude for en Michael Jacksons hus netop nu? Jeg står en lille smule væk derfra, men jeg kan gå derhen og se, det er formentlig, altså lågen går tit op ind til huset, og så kører der nogen ud, eller nogen kommer ind. Men altså, vi venter på, at Al Sharpton skal komme ud og fortælle, hvornår og hvor Michael Jackson skal begraves. Men mens vi venter på det, kan jeg måske lige sige med hensyn til det med pengene, så har The Times i London en historie i dag, hvor de har talt med den barnepige, som Michael Jackson brugte i 17 år. Og hun fortæller, at Michael Jacksons mor ringede til hende og sagde, at Michael Jackson var død. Og det næste, hun sagde, det var, hvor gemmer han sine penge? Og det er The Times i London, der skriver det med barnepigen som kilde. Så der er noget, der tyder på, at familien Jackson også er interesseret i, hvor mange penge der er. Og det er klart, at det næste skridt i den sag er, at der bliver en kamp om de børn. For det er jo dem, der skal arve det formue, der måtte være. Også arve de indtægter, der kunne være fra, hvis han har indspillet 100 numre, som vil blive sendt ud over de kommende år. Og hvis vi venter på, at Alan Silberbrand lige kommer tilbage, Eddie, så kan vi se, at der er ved at blive gjort klar til et statement. Det er Al Sharpton, der går frem. Det er den berømte borgerretsforkæmper. Let me say, first of all, the family with Mr. Jackson and the entire Jackson family have really been expressing how gratified they are at the outpouring around the world for the love of Michael and the love of his family and his children and to his legacy. It is a determination of the family to be careful and deliberate on how they plan his celebration of life, because we're talking about a historic figure that really changed pop culture around the world. This is not something you do carelessly and spontaneously. We must also remember they are still grieving, and in their grief, determined to uphold his legacy. We were glad last night that some of us were able to get Mr. Jackson to go out to the BET Awards so that he could at least see the love himself of people rather than just be at home and grieve. Michael would have wanted his family to continue his work, and that is why Mr. Jackson said, yeah, I'll go to the awards, and I'll let them know I'm going to stay in the music business because that's what my son would have wanted me to do. He had decided to engage in building a record company with Marshall Thompson, who is the lead singer of the Shy-Lights, one of the legendary groups that Michael admired, because Michael was about keeping the right music of hope and love in front of the world. So some misinterpreted why Mr. Jackson went and what he said. He said it and went because he wanted to send a signal to the world that the Jackson family is going to continue doing what Michael did, give music and love to the world all across all boundaries and across all nationalities. And he wanted to send that signal, as he did today coming out looking at some of the gifts here at the house. People around the world are planning celebrations. Tomorrow, the Apollo Theater all day, and they will pose at the moment of Michael's death in a silent moment. People are planning museums in Gary. There's all kinds of things the family is going to carefully consider. Mr. Jackson, Mrs. Jackson, Michael's brothers and sisters, as a family, they came out of Gary and they gave the world a whole new glow. And they must be careful to protect that glow and not rush into something that may feed the media frenzy, but not uphold the legacy of Michael Jackson. Mr. Jackson. Thank you. Hello, everybody. I'm here to witness that Marshall, and this is Marshall, by the way, and also this is something that we want you to know, that I was asked a question last night about the record company. Well, what I'm doing is I established a record company with Marshall, and the company is called Marantz Record, distributed by Blue Star and Blu-ray. Yeah.
So we have a lot of good artists fixing to come out. And I was asked that question, and I answered just like it was asked, because they wanted to know what else I was doing. And the family and I are very proud to see all of you come out here and help us with this whole situation, because we know that we do have fans all over the world. We know that we are loved all over the world. But one thing that I wish could have happened, I wish that Michael could be here to see all this, have to wait till something happened like this before it could be realized. Michael was the superstar. He's that superstar all over the world. He was loved in every country in the United States, and in every country all over the world. He was loved. But one thing Michael didn't know is he didn't know how strong this would be, because he tried his hard to please everybody. The sick, he donated so much money to the sick. He helped the blind. He helped everybody that needed help. And he was glad to do it. I've seen Michael help so many people that sometimes he would go and cry about it because he felt sorry for the people that he was helping. So you know, I was very proud of my son, and the legacy of Michael will still go on. I promise you that. So, can I ask a quick question? You must feel some gratification that the judge has granted temporary custody of Michael's children to you and your wife. Is there some happiness in that? Of course, this is where they belong. We're the parents, and we got other kids of their size. They love those kids, and we love those kids too. We're going to take care of them and give them the education they're supposed to have. We can do that. And we have the air enough and in the premises large enough to be able to extend all kind of help that they might need. Ja, det er lidt svært at vide, hvad det her går ud på, Eddie Michel. Hvad tror du, det går ud på? Hvad handler det om? Jamen altså, det handler om penge. Jeg er ked af at sige det, og han skulle simpelthen have nogle tæsk, Joe Jackson. Jeg bliver fandme sur over at se det der, altså. Og Al Sharpton, som bare står og kommer med en rundsnak, og som ligger ud med, det første, de står og taler om, det er, at de prøver, Al Sharpton på farens vejen, Joe Jacksons vejen, prøver på at bortforklare, hvorfor idioten har stået og sagt de ting, som han har gjort dagen før. Undskyld, jeg bruger så hårdt sprog. Hvor han har stået og kommenteret Michael Jackson med sit eget... Ja, promoveret sit eget pladeselskab, ikke? Altså, hvad er det for noget? Altså, gå direkte på og fortælle det, vi alle sammen vil høre. Hvad er det, der er sket? Hvad sker der med børnene? Hvornår skal han begraves? Give alle de millioner af fans en mulighed for at komme hen og tage afsked med den mand, som betyder så meget for dem. Og så skal man kunne hjælpe med igen, sidde og høre ham på, sidde og fortælle om hans pladeselskab igen, og han står og vrøvler og mumler og lyder, som om han er, det ved jeg ikke, nu skal man passe på med at insinuere noget, men om han har taget nogle piller, I don't know what. Det er usmageligt, og så kan jeg da godt forstå, at han er glad for, at han har fået den midlertidige, som det blev sagt her på engelsk, den midlertidige forældremyndighed over børnene, fordi det er klart, det er ensbetydende med, at så har han også selv sikret en masse penge. Nu er jeg også meget hård, jeg ved det godt. Der er ingen tvivl om, at hans mor, Michael Jacksons mor, Catherine, holdt Michael Jackson meget højt, men den far der, han skulle simpelthen køres på røv og albuer ude i Stillehavet eller Middelhavet, eller jeg ved ikke, hvor han skulle hen. Det er trist at se i hvert fald. Det er meldingen her fra studiet i København. Allan Silberbrand, er der også allerede kommet hovedrysten eller klapsalver i Los Angeles over de første ord, der er faldet ude foran Jacksons hus? Nej, man kan se på folk, som står omkring, at de ser undrende på hinanden over, at Joe Jackson endnu en gang begynder at tale om noget helt andet, end at hans søn faktisk er død. Og det virker som om, enten at han er i chok, eller at han måske er den person, som Michael Jackson har antydet, en person, som havde meget få følelser til overs for sine børn, men først og fremmest drev dem frem mod den musikalske karriere, som han mente var det allervigtigste. Og det er klart, at når jeg genså dokumentarprogrammet, som Martin Bashir har lavet, og når man genser det og ser, hvordan Michael Jackson taler om sin far, så kommer det måske ikke bag på en, at Joe Jackson står her nu og tilsyneladende altså ikke har følelser i forbindelse med det her, men kun har tanke for den forretningsmæssige del af det, at hans søn var en superstjerne, som han bliver ved med at tale om.
Og sådan lød det også fra Los Angeles i USA, hvor Michael Jacksons far, Joe Jackson, stadig besvarer spørgsmål fra journalisterne. Vi følger selvfølgelig, om der er noget konkret i det. Mange tak, fordi du kom forbi, Michel, og fortæller om. Undskyld, jeg blev lidt hård her til sidst, men det kunne jeg bare ikke lade være med. Det er helt i orden. Tak skal du have. Tak fordi jeg måtte komme.